Hej. Ja. Den første video, vi skal se, er en prank. Og er der en ting, som YouTube er populært på, så er det godt nok pranks, ja. Plus kattevideoer, X-Factor auditions, Vine compilations, musikvideoer, parodisange, hundevideoer, folk der falder, folk der slås, folk der råber, folk der æder, folk der drikker, folk der dummer sig, outfit of the week, tagvideoer, ask me videoer, Minecraft. Der er rigtig mange ting. FauzzyTube er i hvert fald en af de folk, som der laver prankvideoer, og de er ret populære. I den her prank, der pranker han en fellow prankster, som hedder Roman Atwood. Yeah, right. I was just thinking of, like... What are you doing? I was in the shower. Why are you in Why there? Why are you in the shower and he's taking Why photos? Why are you in... What? Nothing. What do you mean nothing? Who's in here taking photos? I wasn't. He's totally lying. Stop. Damn. Jeg synes, at grinerne han på en måde godt kan se i starten af den prank. Men så bliver han mere og mere i tvivl, fordi hans kæreste spiller med på det. I was in the shower. I'm sorry. Listen, I'm not going to show you my phone. I'll delete them. Hans kæreste hedder forresten Britney, hvis du vil vide det. Heldigvis er Roman en af dem, som kan sætte sjov i det. Til sidst i hvert fald. Men Roman lavede en lille prank og fik hævn på Fauzi. Videoen er skudt som en 360 graders video, så det bliver lidt svært at vise jer, men jeg skal nok lige forsøge. Det lykkedes Roman at få plantet nogle af de der vox tape, hvis det er det, det hedder, på blandt andet Fauzis ben og på hans skaldede isse. Au. Hævnen er sød, og revenge gør ondt. Vi har her igen en... Ja. Just up the road from Clan Byer to Pusgwingus, go get a quindrobble, Clan Tassilio, go go go. Wow, kan vi lige høre det igen? Clan Byer to Pusgwingus, go get a quindrobble, Clan Tassilio, go go go. Hvad? Clan Byer to Pusgwingus, go get a quindrobble, Clan Tassilio, go go go. Alian farplugulgog ych vyndrob vlantusilio go go go. Clan Byer to Pusgwingus, go get a quindrobble, Clan Tassilio, go go go. Jeg er ikke engang tæt på at kunne udtale det der rigtigt. Så jeg props til ham der lige om der for at kunne det der, for det er damn sindssygt. Kan vide, hvor længe han egentlig har øvet sig på det? Så hvis man skal kunne lære det der udenad, så skal man jo nærmest kunne lære det fra fødslen af. Kan jeg ikke lige få dig til at læse det her op? Jeg ved ikke, om man kan kalde den her video for arkivet, men den er i hvert fald fra 2008, så den er lidt arkivet i forhold til YouTube. Long time ago, far away. Kiss a Wookiee, kick a droid, fly the Falcon through an asteroid, till the princess is annoyed. Jeg kan virkelig huske den gang, da jeg så den her video for første gang. Jeg elskede den. Jeg havde den på min telefon og hørte den tit. Ofte. Ja. Alle de theme songs. Dengang var a cappella-videoer sådan rimelig rare på YouTube. Men det er de ikke så meget mere. Der er rigtig, rigtig mange YouTubere, der har lavet a cappella nu. Når kan I anbefale gaming-YouTubere? Det er altid det samme. Make-up. Jeg vil lige vise dig noget hurtigt her. Nummer 1, det er simpelthen Sinanders. Den sidste, jeg vil anbefale jer, det er Mr. Craner. Gaming-relateret selvfølgelig, og det er Frankie on PC in 1080p. Vanners Gaming, hvis I kender Vanners Gaming, så er han lidt ligesom Sinanders. Han laver lidt det samme content. Ja, nu er det blevet tid til anbefalinger, og de kommer fra The Gold. Hej, jeg hedder Amanda og kommer fra kanalen Amanda Gulær. Meget fedt. I dag, der skal jeg give jer nogle kanalanbefalinger, så lad os egentlig bare gå i gang. Den første anbefaling, jeg har til jer, er Oddmoles. Det er nogle super sjove danske drenge, som laver de mest akavede ting i offentligheden. Anden anbefaling, jeg har, er Signe Helena. To virkelig søde piger, som laver nogle rigtig gode og sjove videoer. Tredje og sidste anbefaling, jeg har til jer, er Thatcher Joe. Han er en britisk YouTuber, som laver videoer inden for entertainment-kategorien. Han laver virkelig gode videoer, og så kan han altid få mig til at grine. Så hvis der er nogle af de her YouTubere, I ikke kender i forvejen, synes jeg helt sikkert, I skal tjekke dem ud. Okay, ha' det godt. Hej. Det var faktisk den her episode for den her gang. Jeg gør lige sådan her, bare lige for at blære mig. Woo! Sidste uge bad jeg om at Photoshop slash Paint slash alt muligt mig ind i et billede, som I fandt på med jeres sygesind. Og jeg kan bare sige, hold kæft, hvor var der mange gode. I hvert fald er vinderens billede lige her.
Men jeg er rigtig, rigtig mange gange til lykke til dig. Husk at tjekke din Instagram direct, for den har vi skrevet til dig, og så skal du ligesom tjekke derinde, ikke? Hvis vi har husket at skrive derinde. Jeg glemte det sidst, sorry. Men i denne her uges konkurrence skal du gøre følgende for at vinde en Maze t-shirt. Du er på en øde ø, helt alene. Du må tage et produkt med, hvilket net skal det være. Tag et selfie af dig og produktet, og skriv også gerne i beskrivelsen, hvorfor at du lige vil vælge det produkt. For eksempel vil mit produkt nok være en fluesmaker, for så kunne jeg forsvare mig. Der er en bjørn efter mig! Den vil i hvert fald være god til myg, tror jeg. Men ja, når du har taget de billeder, så skal du bare lægge det op på Instagram, og så skal du bruge hashtagget MaceReady, fordi hvis du ikke bruger hashtagget MaceReady, kan vi ikke finde de billeder, så kan du ikke være med i konkurrencen, fordi så er det bare ærligt too bad. Så ja, det var egentlig det. Du må rigtig gerne like videoen, hvis du har lyst, for så bliver jeg glad. Og så kan det være, at Mace, de giver mig en ekstra isvafle. Og jeg kan godt lide isvafler. Så ja, eller panikære. Ja. Men ja, tusind tak for lige så meget. Ha' det rigtig godt. Til vi ses igen. Woo! Ja, jeg skal gå. Hej.